Ja, vi har blodkredsløbet, som er en proces, der er meget vigtig for, at vi kan få ført blodet ud i kroppen. Og i det blod, der er der nemlig ilt, og det ilt, det skal vi bruge til kroppens organer og kroppens celler. Når det ilt i blodet så er blevet brugt, så skal vi jo have fat i noget mere ilt. Og det sker ved, at blodet det bliver ført via den her blå bane tilbage til kroppens eller hjertet. Ja, via øvre og nedre hulvene. Det er rigtigt. Yes. Og det sker, og så bliver det så ført ind til højre forkammer i hjertet. Og fra højre forkammer, der bliver blodet ført ned til hjertekammeret, hvor det så bliver pumpet op i lungerne, da vi i lungerne kan få det her ilt her, vi får, når det er, vi trækker vejret. Og det sker generelt bare i vores åndedræt. Og det sker via en lungearterie. Yes. Så fra lungerne så over i en lungevene går det så videre ned i venstre hjerte forkammer, eller bare venstre forkammer, og så fra venstre forkammer, så går det så videre ned i venstre hjertekammer, og så op igennem en år, som man ikke helt kan se her tegnet, men det går så videre ud i hovedpulsåren, og så ud til de andre organer, der er i kroppen. Ja. Og så for at hvis vi skal opsummere, har vi så det. Og så for at blodet ikke løber tilbage til, hvor det kom fra, har vi så hjerteklapperne, som adskiller de forskellige rum i hjertet. Så har vi arterierne, som fører blodet væk fra hjertet og ud i kroppen. Og de er så røde, fordi de er iltede. Så har vi venerne, som fører blodet fra kroppen tilbage til hjertet, og de ses så som blå afiltede. Ja, og arterien, dem kunne vi se blandt andet det er lungearterien, hvor der er blod, der bliver ført op i lungerne og væk fra hjertet. Ja. Og venen, lungevenen, den benytter sig blandt andet af, at vi har blodet over ved lungerne, som bliver ført tilbage til hjertet. Så der kan vi ligesom se, det kommer fra kroppen og ind i hjertet med vener, og arterier, det er fra hjertet, hvor det kommer ud i kroppen. Så det er væk fra hjertet. Lige præcis.